Velkommen til. I dag skal vi dykke ned i noget, du ser hver eneste dag, men sikkert aldrig rigtig har tænkt over. Vi skal helt ind i kernen af de skjulte processer og de usynlige kræfter, der gemmer sig i en helt almindelig revne i betonen. Lad os komme i gang. Ja, du kender jo godt synet, den der fine lille revne i en betonvæg. Måske en kælder eller et parkeringsanlæg. Det ser jo ret harmløst ud, ikke? Men hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at den lille stræk faktisk er et vindue? Et vindue til en skjult verden med processer, der kan få kæmpestore konsekvenser. For det er netop her, det hele begynder. Med den simple, men utroligt vigtige sandhed. En revne er næsten aldrig bare en revne. Den er næsten altid det allerførste synlige tegn på, at der er noget meget større i gang under overfladen. Prøv at se her. Det starter måske helt uskyldigt med lidt hvidt salt, der ligesom pibler ud af betonen. Men med tiden så udvikler det sig til misfarvninger og til sidst til aktive vandlækager. Det betyder, at vandet har fundet en motorvej ind i konstruktionen. Og tro mig, det her stopper ikke af sig selv. Så lad os lige slå én ting fast. Vi taler ikke om noget kosmetisk her. Vi taler om funktion. En revne er en åbning. En invitation til vand og andre aggressive stoffer, som underminerer hele bygningens tæthed og i sidste ende dens holdbarhed. Og det fører os jo direkte til konsekvenserne, for problemet er jo ikke vandpytten på gulvet. Den reelle pris, den reelle skade, er den, som vandet forårsager over tid, helt ude af syne, både strukturelt og økonomisk. Okay, nu bliver det en lille smule teknisk, men hæng lige på, for det er her, det bliver rigtig interessant. Beton i sig selv er stærkt, ja, men det er stålet indeni, altså armeringen, der giver det sin reelle styrke. Når vand og ilt så når ind til det her stål, så begynder det at ruste. Og når stål ruster, udvider det sig med en enorm kraft. De sprænger simpelthen betonen i stykker indenfra. Det er en langsom, men utroligt destruktiv proces. Og herfra, ja, der ruller lavinen bare. Det sætter gang i en uundgåelig kædereaktion. Først skaller overfladerne af, og der kommer mere og mere af det her hvide salt. Imens fortsætter armeringen med at ruste i det skjulte, og til sidst, ja, så ender det med at forstyrre hele bygningens drift og fuldstændig smadre dens forventede levetid. Og billedet her, det siger det hele. Det handler ikke om vandet. Det handler om de uforudsete og ukontrollerbare omkostninger, der pludselig rammer budgettet. Det handler om risiko, det handler om ansvar, og det handler om værdien af den ejendom, vi taler om. Der ligger den reelle pris. Så, hvad gør man så? Tja, den mest almindelige reaktion er jo at forsøge sig med en eller anden hurtig lapning. Men her er det afgørende at forstå forskellen på at behandle et symptom og rent faktisk at finde en kur mod årsagen. Her ser du to vidt forskellige verdener. På den ene side har vi symptombehandlingen. Tænk på det som et plaster på et åbent sår. Man dækker problemet til, men man gør intet ved den egentlige årsag. Og hvad sker der så? Problemet kommer tilbage. På den anden side har vi en proaktiv kontrol. Her starter man med at analysere, hvorfor problemet overhovedet er opstået, for at kunne stoppe det ved kilden og levere en løsning, der holder. Man kan sagtens få en væg til at se pæn ud i et stykke tid. Absolut. Men hvis man ikke forstår, hvorfor problemet opstod, så ligger det stadig og ulmer lige bag den pæne overflade, klar til at bryde frem igen, når man mindst venter det. Okay, så hvordan får man så kontrol med selve årsagen? Hvordan tager man fat om roden af problemet? Jo, det kræver et specialiseret og teknisk indgreb. Lad os se på, hvordan de professionelle gør det. Løsningen kan bedst beskrives som en form for kirurgi for beton. Det kaldes injektion. Her pumper man under højt tryk specialudviklede materialer direkte ind i problemets kerne. Og det er ikke bare en løsning, der passer til alt. Nej, det er et præcisionsværktøj, der bliver skræddersyet til hver eneste unikke situation. Og det geniale ved injektion er jo, hvor altidigt det er. Man kan stoppe en aktiv lækage, mens vandet bogstaveligt talt fosser ud. Man kan forsegle en tør revne for at forebygge fremtidige problemer. Man kan udfylde skjulte hulrum for at genskabe betonens styrke. Eller man kan bruge det til at lime en hel konstruktion sammen igen. Hvert eneste formål kræver sin helt egen metode og sit eget materiale. Det er en hel værktøjskasse. Og den professionelle tilgang, den er systematisk. Den er ikke baseret på gætteri. Det handler ikke bare om at fylde en ravne. Det handler om at forstå, hvor vandet kommer fra, og hvad målet med indgrebet er, før man overhovedet begynder at blande materialer. Kort sagt, det er viden og erfaring, der skaber resultatet, ikke tilfældigheder. Og det leder os hen til det allersidste og måske allervigtigste punkt. Hvad koster det egentlig at lade være? Hvad er prisen for at vente? Det hele kan faktisk koges ned til en simpel, men benhård sandhed.
Den dyreste løsning, du kan vælge, er næsten altid at vente. For når fugt og vand får lov til at arbejde uforstyrret i årevis, så forvandler det, der kunne have været en overkommelig og målrettet vedligeholdelsesopgave, sig til en altomfattende og vanvittig dyr renovering. Hele formålet med alt det her er i virkeligheden ret simpelt. Det handler om at få kontrol. Kontrol over vandet, kontrol over risikoen og ikke mindst kontrol over økonomien. Det handler om at skifte fra reaktiv brandslukning til proaktiv og forudsigelig forvaltning af sin ejendom. Så næste gang du ser en lille, uskyldig revne i en mur, så prøv at tænke på den som et vindue. Et vindue til en skjult verden af kræfter, kemi og systemer, der i al stilhed holder vores samfund sammen. Og det store spørgsmål, vi står tilbage med, er, hvilke andre usynlige problemer overser vi hver eneste dag? Tak fordi du lyttede med. Få kontrol med KBT Waterproofing.